Er du okay? Ja, ja. Hej, far. Du behøver ikke at smække. Det bliver godt for dig. Det er bare... Jeg ved det. Men giv det nu en chance. Det er på alt. Har du overvejet at holde øjnene på vejen, mens du kører? Det gør jeg også. Før eller efter, at du skifter? Det er ikke min idé, det her, far. Hva? Ja, vi kan så godt vende om for min skyld. Kør nu bare. Far? Mhm. Hvad er der egentlig med dig i den bil? Hvad mener du? Jeg har troet, du var forelsket nogle gange. Det tror jeg sgu også nærmest, ja. Det ved jeg fandme ikke, hvad jeg skal sige til. Du har heller aldrig forstået dig på biler. Du har aldrig forstået dig på mennesker. Måske. Har du nogensinde tænkt over, at det måske bare er dig, jeg ikke forstår? Skærk. For helvede dog. Arh, gider du ikke rulle lidt op? Prøv at rulle lidt over din side også. En dejlig frisk luft. Der skal altså ikke blive syg. Det har jeg simpelthen ikke tid til. Nej, far. Ej, hvad laver du, Alex? Den måtte har fulgt den her bil i 30 år. Er du klar over det? Kan man ikke bare købe en ny? Det er jo bare en måtte. Det er ikke bare en måtte, det her. Bilen er ikke bare en bil, vel? Det er heller ikke bare en måtte. Kan du ikke prøve at holde ind til siden? Jeg vil prøve at få det her af på en eller anden måde. Altså, den her måtte her, den har været dengang du blev født. På alle turene til Italien, der var den måtte også. Den blev flyttet til Aarhus. Samme måtte. Og nu, jamen... Du kan se, det er fuldstændig... Den hører til her, ikke? Hvad? Alex, det er godt. Det er okay. Nu må du rejse. Du er aldrig helt alene. Der er en, der vil. Du er aldrig helt alene. Der er en. Hvordan kunne du falde for det? Du har hjertet, hvor det tæller. Du har set din egen vej, og jeg. Du er aldrig helt alene.
bedstefars bil. Vores nu. Bare lige det til at sove. Er du klar? Ja. Okay. Hvor? Ikke noget.